Hej Fata. Jeg er en dreng. Jeg er bare mig selv. Ja. Kan du fortælle os om de seksuelle overgreb? Det er sgu lidt svært at sige. Hvilke lærere gør det? Det er sgu, der er en blanding af alle mulige typer. Kan du fortælle os, hvornår det startede første gang? At det er ikke sjovt, det er ret seriøst. Lige siden jeg startede, efter jeg havde været lærer. Har du haft nogle gode oplevelser? Ja, gode. Altså, der er så nogle, der er mindre gode, men sådan er det jo. Hvordan er det at være bøsse? Det har jeg det meget godt med. Det er fint nok. Hvor længe siden er det, at du sprang ud af skabet? Ikke engang et halvt år nu. Hvor seksuelt aktiv er du med andre mænd? Hold nu kæft, mand. Hvor meget koster et blowjob hos Tobias? Max 200 kroner. Vis lige, hvor glade I to er for hinanden. Får du meget tistrol? Hvordan ser du Karls baller? Lidt stramme. Ej, helt seriøst. Hvor tit får du den i røven? Hver en dag. Hvad er drømmeknaldet? Det er Torsten Schmaltz, en af lærerne, smiler til en, hver gang man går forbi. Jeg ved godt, jeg kan godt lide ham der Bear Grylls. Hvad er det bedste ved Tobias? Store bryster. Hvad for en kunde har du tjent bedst på? Malte Slot.